Vi har besøgt Naturdrukkeriet, som snart i 75 år har arbejdet med vitaminer, mineraler og naturens urter til blandt andet understøttelse af kroppens immunforsvar og mange andre sundhedsmæssige udfordringer. Vi har rigtig mange produkter, der hjælper immunforsvaret. Men grundlæggende for immunforsvaret, det er jo, at man har de basale ting på plads først. Det er rigtigt. Og når lad os sige de basale ting, du kan spørge, ja, hvad er det? Jamen det er selvfølgelig at spise ordentligt, når man er god kost, at sørge for formationen, at sørge for at få sovnet, ikke mindst, og så have en god balance mellem arbejde og afslapning. Men man kan altid supplere sin gode daglige kost med en multivitaminpræparat, og vi har vores Maximum. Den indeholder C-vitamin, som understøtter immunforsvaret. Og noget særligt ved den, den indeholder også en kinesisk urt, der hedder Palax ginseng. Bare almindelig kendt ginseng. Og den også er i understøtter immunforsvaret. Jeg har også et C-vitaminpræparat her. Det kan man også supplere med en ekstra C. Og det har en liposomal C. Og vores liposomal C er noget lidt særligt, fordi den er både vandopløselig og fedtopløselig. Ja. Og fordi C-vitamin det er så vigtig en faktor, når man skal gå ind og understøtte immunforsvaret, så har vi faktisk valgt at blande med nogle af vores skønne druer. Blandt andet her i urtepensil, som er et af firmaets ældste produkter. Det har faktisk været med os noget over 40 år. Ja. Og har også vundet en pris. Hvad er det for en pris? Altså kan man vinde priser inden for den slags? Ja, det kan man. Altså prisen her, det svarer lidt til en Oscar inden for vores branche. Så vi er jo smadret stolte af det her produkt. Prisen går fra 25 års bedste salgsprodukt. Et bedst sælgende produkt gennem 25 år. Så jo, det er en lille Oscar for os. Nu er der nok mange, når de ser alle de her ting, der er foran jer, så vil de sige, skal vi virkelig købe alle de doser for at holde immunforsvaret i gang? Altså, nu skulle vi jo vælge, og som sagt, vi har rigtig, rigtig mange produkter til immunforsvaret. Så det her, det er vores hurtige bedste bud til at gå ind og understøtte immunforsvaret. Nu kan jeg se, der er en pose te. Kan te understøtte immunforsvaret? Ja, det kan den her te. Hvad er det for noget? Den her, den er en brasiliansk træbark, som har en immunstyrkende egenskab. Og som sagt, hvis man nu ikke er til kapsler eller dråber eller hvad det nu måtte være, så kan man jo sætte sig og nyde en god kop te. Og faktisk vores urtepensil, vi har den som tabletter, vi har den som kapsler, og så har vi den også som en te. Så hvis man ikke tager tabletter eller kapsler, så kan man også lave en te af den her. Men det kræver så, at man er lidt mere hardcore. Det gør det. Hvis nu at seerne de er nysgerrige efter, hvad er godt for immunforsvaret, er der nogle steder, man kan se det? Ja, inde på vores hjemmeside, alle vores produkter, som har anprisningen for immunforsvaret, kan faktisk ses under inde på hjemmesiden, hvor det er en kategori, der hedder immunsystem.